Jens Hammer, hvordan har du oplevet dine første måneder her i FB? Travl, vil jeg sige. Altså, det er en rigtig stor og fin fodboldklub, jeg er havnet i her, med masser af traditioner og med faciliteter på allerøverste niveau i dansk fodbold. Det må jeg bare sige, med et top 3 stadion og to hybride græsbaner til vores første hold at træne på, og en helt ny kunstgræsbane. Så det er en rigtig, rigtig stor fodboldklub, jeg er kommet til, men også en klub, der betyder rigtig meget for mange mennesker i det område her, og det er jeg ydmyg over for, og de første måneder her, de har været travle, fordi man skal forholde sig til mange mennesker, når man kommer til sådan en fodboldklub her, og der er rigtig mange mennesker, hvor IFB betyder noget for. Lige nu ligger I jo nummer 7 i Nordic Bet Ligaen. Hvor vil I gerne hen, og hvordan kommer I derhen? Det er et godt spørgsmål. Jeg kan sige, at jeg har den ambition, ligesom mange af de andre hold, vi spiller mod, om at vinde hver evig eneste weekend. Og når man vinder kampe nok, så kommer man i top 6, og det er det, vi kæmper for først og fremmest. Det er at komme op i den top 6 her, og spille med i den sjove række, fordi vi har også forståelse for at ydmyge over for, hvis man ender i den nederste del, så kæmper man kun om én ting, det er nemlig at undgå nedrykning. Så det vil vi helst, undgå at komme til at spille der. Så vi kæmper for at komme op i top 6, og lige nu er der 5 point deroppe. Det er vi klar over, men vi er også klar over, at vi i morgen skal spille en rigtig vigtig kamp over i HB Køge, og vi tager én kamp ad gangen, men vinder vi de fleste af dem, så ender vi også i top 6, og det er det, der er vores mål. Og hvor finder du lige en tro på, at EFB igen kan være en klub, som man kan tage rigtig alvorligt i dansk fodbolds øverste række? Ja, det er blandt andet, at vi fik rigtig mange nye spillere ind hen over sommeren, og vi er i gang med en omstilling og en transformation af fodboldklubben, men også af fodboldholdet. Så det tager lidt tid, og folk de skal være tålmodige, og det siger jeg ikke, fordi vi er i gang med en proces, og det er ikke så vildt med det ord der, men folk skal også have en forståelse for, at vi er i gang med en stor forandring, og vi har lige nu rigtig mange unge fodboldspillere, og de bliver bedre dag for dag. Vi er godt trænet, vi træner godt hver evig eneste dag, og det er vigtigt for os på den lange bane, men også på den korte bane, fordi vi skal vinde nogle fodboldkampe, men det, der er vigtigst for mig at sige, det er, at jeg synes, vi har tegningen til et godt, ungt fodboldhold, hvor vi forhåbentlig i næste sæson kan være med til at kæmpe om nogle pladser, der gør, at vi kan komme en række op.